Dansk Mountainbike Klub afholder den 22. 23. april 2017 årets første afdeling af Flammen MTB Liga, powered by SRAM. Løbet afholdes i Rude Skov nord for København. Ruten vil køre mellem Downhillbanen og Højbjerg, hvilket gør, at på blot 4,6 km skal rytterne forcere intet mindre end godt 200 højdemeter. Her vil både være hårde opkørsler og frække nedkørsler. Den store udfordring for os i forbindelse med ruten har været at kombinere et højt teknisk niveau med publikumsvenlighed. Det synes vi er lykkedes. Der er de seneste år bygget rigtig meget godt spor med fede features i Rude. Det er et arbejde, vi i Dansk Mountainbike Klub sætter stor pris på og nyder rigtig godt af, også i det daglige. Derfor har vi i klubben besluttet at donere 10.000 kroner til sporarbejdet i Rude Skov. Det var ligeledes her, at DMK i 2009 lavede DM. Det var det år, Simon Tarp kørte sig i hegnet og blev dansk mester i herre elite. Annika Langvad vandt sit første DM, og siden har hun jo bare fortsat. Tilbage er der kun at sige, vi glæder os til at se jer.